Jamen, vi tager sådan en stor billede. Nå, den er videofilmer, hvad nok? Ja. Okay. Hvordan hedder Niels? Kan du så flytte dig? Løverne tilbage igen, nu. Nej, det er sindssygt vildt. Ikke med sit rundt. Jeg har lånt noget fra dig. Ja, der skal målfoto til. Det er fordi, at der Skal der målfoto til, så er det faktisk, så er jeg under, så er det faktisk det, der holder for. Ja. Ja, jeg siger, hvis det ikke var fordi, jeg var Nej, ikke mindst på grund af teknikken. Tak skal du have. Ja. Det var det. Nej! Nu skal jeg jo til at beskære billedet. Det bliver så kompliceret. Ja, vi er der. Hvad var det, der kvæste en pokal derovre? Og så har vi anden pladsen, det er Carsten Oprej. Hey! Det tager vi. Hvis du kan holde den ud i strakt arm så længe live. Han ser godt ud i dag. Bruger du på det? Ja, men altså længe når du står med. Jeg har ikke toppen med. Jeg skal holde den lidt for højt op. Ja, så har jeg Carsten. Han er stor fæk rundt på den i hele lokalet. Det er det. Det er det kønneste billede, der er taget af Koch. Ja, det var ret godt det der. Eller ejt din kamera. Ja, ikke med det. Nej, så er det sådan den sidste og største. Ikke sammenlignet med live. Fantastisk. Nu skal vi have Lars. Igen. Ja. Nej, du skal jo holde den bag, for live han ikke med på billedet. Det Det skal man. Det skal han. Ja, okay. Og meget fortjent.
Champagne, den er lige med over i højre side. Det er da næste nyt. Jeg kan ikke blive mødt større. Jeg er ikke til champagne. Nej, simpelthen.